til Plant. Jeg prøver nu igen at få et interview med Morten om solceller. Jamen ligesom du har været i bad, du mener. Okay. Ja. Ja, men ingen pære. Ja, den er også unge endnu. Ja, unge endnu, men den har stået her 4 år snart. Den er hård konkurrence. Selv hvis det Søgaard var med til at sætte den, hvor utrolig lyder. Han tog 2 spadestik. Vi kondolerer. Det er nok derfor, den ikke gror så hurtigt. Og den har også, du kan se på bladene her, der er noget lidt, den har lidt problemer der. Det er nok derfor, den ikke gror så hurtigt. Nej, det tyder bare på, at der er andre problemer. Det er, hvad er det? Det er en sommerfuglebusk. Sommerfuglebusk, ja. Jeg må sige, den er godt nok rimelig stolt. Men du har altid været vild med solsikker. Ja. Hvordan? Det er en sommerfuglebusk, men solsikker. Ja, ja. Kan vi finde solsikker her omkring? Ja, der var engang, der var nogen hernede. Åh, her er langt nede. Ja, okay, så. Okay, det var ikke lige det. Nej, interessant nok. Hvordan føles det at have kartofler her? Det er dejligt, men det ser også godt ud. Det her, der skulle have solsikke. Kan vi finde en solsikke? Åh, jeg kan jo se her. Okay. Jeg er optimist. Er der en solsikke? Nej, jeg var en gang. Fint. Ja, de er dem, de du kan selv have sammen med den der. Hvad føler du, når du dyrker sådan noget? Jeg føler, at den irriterer mig. Som den er godt lille fandt græs. Morten slår græs. Det er heller om solsikker. Ja. Er der solsikker? Ja, det er lidt skuffet om. Det er lige ret høje. Det står ret tæt. Så kan du se, at jeg er ved at sætte blomst.